Goddag og velkommen til Jætternes Havn. Jeg hedder Thor Munk, jeg kommer fra Tumus Entertainment, og jeg har haft en fornøjelig opgave at skulle sammensætte det her underholdning, der kommer til at spille nu på jer, der var 20 minutter, og så i aften kl. 22.30, hvor vi selvfølgelig har dejlige mørke på og lyssætning, så det giver lidt mere. Så det her er vores første omgang. Det er sammensætning af professionelle artister og hold med lokale musik og dansere. Det er sådan en blanding af det hele, og jeg har øvet og trænet vildt meget, men vi har først mødt hinanden her til morgen for at sætte det hele sammen. Vi har brugt 4 timer op i halen. Så vi krydser fingre, og vi har brug for alle jeres støtte og opbakning. Men tag rigtig godt imod dem. Her kommer Jætternes Hav. Tusind år siden levede vikingerne i Skandinavien og sejlede ud for at plyndre og erobre verden. Vikingerne troede på de nordiske guder, aserne, som bor i Asgård. Aserne kan se mere over alle verdener, og Valhalla er deres højborg, og asernes konge, den enøjede Odin, regerer. Vikingerne bor i Midgård, og jætterne kommer fra Udgård, også kaldet Jotunheim. Jette eller Jotun kommer af det oldnordiske navn at æde. De er overmenneskelige størrelse og styrke. De er næsten alle fjender af mennesker og guder, og de er ofte knyttet til de naturkræfter, der griber voldsomt og truende ind i menneskenes liv. For vikingerne var havet vejen til handel, guld og land. Måske derfor er Ægir knyttet til rigdom. Ægir, konge over havet, den rige jætte, bror til Loke og vældigt af aserne. Hans kræfter kan bruges til både godt og ondt, men er hele tiden med vandet og havet at gøre. Ægirs kæber er de tidevandsbølger og virvelstrømme, som opsluger skibe til havs. Hvis man ser ham på havets overflade, er det oftest et ildevarslende tegn. Ægir har et stort kar, og han brygger livets mjød af Balders blod. Mjøden symboliserer det livgivende hav. Ægirs og Rans børn er bølgerne. Himinglæva, Duva, Blodgulhada, Efrin, Ut, Røn, Bølge, Drøften og Kolga. Oh,
Fører sit folk over Bifrost, som derved bryder sammen og adskiller Asgård og Midgård. Han vil da støde sit svær i jorden og sætte den i brand. Efter Ragnarok vil en ny verden igen opstå af hatet. Ægirs kone er rar. Hendes navn er forbundet med at stjæle. Hun forsøger at fange sømænd i sit net og trække dem ned til sit rige på havets bund. Hun er en barsk kvinde, der forårsager storm. Oh, misty eye of the mountain below. Oh, misty eye of the mountain, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's soul. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over Jerusalem's Oh,
Yeah.
Og lys, hvor ilden kommer til at se lidt bedre ud. Ha' et rigtig godt skuld. Vi ses senere på.